Prøv lige at se de her nye sceneskiftende LED-pærer, vi har fået fra Colors. De er altså super fede, de her pærer her. De skifter scene, eller man kan sige, de dæmper sig i tre trin, når du bare klikker på en helt almindelig afbryder. Så du har altså tre lysstyrker, men det, der er helt specielt ved dem her, det er, at de er 3000 Kelvin. Dem her, de bevarer altså deres klare lysfarve, det vil sige, de er super gode over et spisebord, eller i køkkenet, eller bare i en hyggekrog, hvor du ikke gerne vil have det der meget røde, glødende skær. Men hvis du altså gerne vil have et lidt mere klart hvidt lys, så er de her altså oplagte. Vi har fået dem i fire versioner indtil videre. Dråbeformet her, den lille. Så er der den mini-globen, så er der den almindelige globe, og så er der XL-LED-globepæren her, som er sådan lidt dråbeformet i det. Og fælles for dem, ja, 3000 Kelvin, lidt klarere hvid og lys, og så har du mulighed for at skifte scene bare ved at tænde og slukke fra din afbryder. Super smart. Du kan gå ind i vores LED med sceneskift inden under vores LED-pære, og så kan du se nyhederne her. De er ret lækre i hvert fald. Kig forbi greenline.dk. Tak fordi du så med.